Inde på station Middelfart i garagen afholder Trekantbrand nytårsparole med uddeling af antinitets- og hæderstegn. Her ser Trekantområdets brandvæsen tilbage på året, der er gået, og her bliver der også uddelt medaljer for tro tjeneste, og det er lige fra 10 til 50 år. Musikken i dag bliver naturligvis spillet af Skodborg Frivillige Brandværnsorkester. Og velkommen til nytårsparolen i Trekantbrand. Tak til Skodborg Frivillige Brandvæsens Orkester for den musikalske velkomst. En god måde at starte parolen på. Også tak til alle jer, der er kommet til parolen. Det er rigtig dejligt at se så mange af jer her. Efter en god velkomst med musik og tale, giver vi mikrofonen videre til Jarl Vagn Hansen, der er beredskabsdirektør hos Trekantbrand. Det er den årlige nytårsparole, vi har her i Trekantområdets Brandvæsen, og i år der er vi jo rekordmange tilmeldte. Vi er ca. 220-225 tilmeldte, så det er en rigtig flot opbakning for vores stationer. Man skal jo hele tiden huske på, at vi har et vagtberedskab, som er hjemme på stationen, som ikke kan køre til et centralt post. Der var i dagens program en spændende afsløring af det nye logo. Et stort højdepunkt, som mange brandfolk ventede spændt på, var uddelingen af ancienitets- og hæderstegn, der ikke finder sted særlig ofte. Højdepunktet, synes jeg i hvert fald, det er, når vi uddeler vores hæders- og ancienitetstegn til vores brandfolk. Og der har vi jo både 10- og 20-årstegn, men vi har sågar også 40- og 50-årstegn med i rækken i år. Hvor ofte sker det, at I får uddelt det? Det er ikke særlig tit, så det er utrolig flot, at vi har det. Men det vidner jo om, at dem, der kan lide at være i brandvæsenet, de bliver som regel i brandvæsenet stort set hele deres liv. Og de trofaste medarbejdere i staben er der brug for, blandt andet i den brand, som opstod i en industribygning i Snohøj forleden. Det blev der også nævnt i talen fra Middelfarts borgmester. Vi hørte sirenen og kunne tydeligt se røgen fra rådhuset i Middelfart. Men vi havde ikke fået nogen officielle meddelelser. Så vi ringede til jer, til vores beredskab, som havde været i gang med stormfloden hele natten, og som var på vej til brand i Fredericia. Og vi fik en klar, kort og brugbar besked. Og det er meget kendetegnende for den indsats, som jeg forbinder med brandvæsen og beredskab. Altid klar, altid professionel, og altid et godt samarbejde på tværs af vores organisationer. Og derfor er der også grund til at glæde sig til sådan en dag som i dag. Glæde os til både at se en lille smule tilbage, men i høj grad også for at få lejligheden til at sige tak for jeres indsats. Og en tak skal der lyde til hver eneste af jer. En tale fra Johannes Lundsfrø Jensen til hver eneste i korpset, og dem var der mange af i dag. Ja, i dag der er vi jo rekordmange tilmeldte. Vi er over 220, og det er en utrolig flot opbakning. Og vi har også stor del af vores beredskabskommission til stede, og vi har også nogle lokale folketingspolitikere, som er valgt her i området. Vi har blandt andet Troels Ravn ude fra vejen af, og vi har Susanne Ejlersen fra Fredericia. I har tidligere stiftet bekendtskab med dem. De kommer fra Skodborg og sørger for god musik til dagens arrangement. Der er jo ikke særlig mange brandvæsener i Danmark, der har et brandvandsorkester eller et brandorkester. Og det har vi her i Trekantområdet, fordi det har man haft med ud fra Vejen Kommune af, ud fra Skodborg, som har et brandvandsorkester derude. Og det er rigtig, rigtig dejligt. Jeg kender kun til Sønderland, som også har et brandvandsorkester. Og nu ved jeg, at mange af de brandfolk, der er her i dag, de kommer fra nogle forskellige stationer af. Hvad nu, hvis alarmen går? Ja, hvis alarmen går, så har vi jo netop et beredskab hjemme på den pågældende station, og det er også derfor, at vi aldrig nogensinde kan samles 100% i brandvæsenet, fordi vi skal opretholde vores beredskab ude på de lokale stationer. En stor del af korpset, det består jo også af frivillige brandmænd. Kan man komme med at blive frivillig? Ja, men vi har altid brug for flere frivillige, og det er dejligt, hvis man har lyst til det, og man skal bare ringe eller skrive til os, så skal vi nok finde et sted, hvor man kan blive indrulleret som frivillig. Og så skal man i gang med noget uddannelse? Så kommer vi med hele uddannelsespakken, ja. Vi kunne i hvert fald se her ved stormfloden, at vi har rigtig god gavn af at bruge de frivillige. Og det kunne vi også se ved sommerens mange naturbrande og tørkebrande, at vi havde brug for frivillig kapacitet. Det var beredskabsdirektør Jarl Vagn Hansen, der gav os et godt indblik i dagens nytårsparole på Middelfart station. En brandmand, der startede som frivillig for en snes år siden, er René Byg fra Tyrstrup Brandværn. Startede
1. januar 1999. Så det er ved mange år siden. Hvordan kom du til at være brandmand? Jamen, det er nok en gammel barndrøm, der alle børn vil jo gerne være brandmand dengang. Så det er nok sådan noget, som familien og sådan noget. Jo. Så det er en med det andet. Hvordan var det at komme op og blive hædret i dag? Det er da noget særligt, gør det. Det er det. Hvad er det gode ved jobben, når I rykker ud? Jamen, du ved aldrig, når en starter hjemme, du ved aldrig, hvad du kommer ud til. Det kan være alt lige fra et færdsuheld til en brandulykke, eller hvad skal man sige, jo. Og når man sidder i brandbilen med fuld udrykning, hvad tænker man så? Jamen, det er jo ligesom, hvad meldingen lyder på, jo. Er det færdsuheld, så tænker du straks det værste, ikke? Og om det kan være børn, og det ene eller andet, ikke? Og eller det er en husbrand eller et eller andet, så tænker man op på noget, ikke? Det er ligesom, hvad meldingen lyder på. Og nogle gange, når signalet kommer til, at du skal rykke ud, så er du måske i gang med dit arbejde. Kan du så smutte fra arbejdspladsen? Nej, men nu er jeg sådan, at jeg arbejder om natten. Og det kan jeg ikke anføre om natten, men så jeg kører altid med i dagtimen. Og så det er, når jeg ligger og sover, så må jeg starte jo. Så bliver der kaldt efter dig? Ja. Hvordan er kammeratskabet? Jamen, det er altid godt. Vi støtter altid hinanden, hvis vi er ude for noget... Hvad skal man sige, noget uhyggeligt eller noget andet, så er vi gode til at snakke om, når vi kommer hjem. Og sådan noget der, det er det, vi gør jo. Hvor længe har du tænkt dig at blive her i faget? Jamen, det kommer jo an på ens helbred, jo. Det er som jeg altid siger, det er jo ikke altid de gamle, der kan gå ind og få en sygdom. Det kan jo lige så godt være en ung en, som får en eller anden sygdom, eller hvad skal man sige, der kommer galt afsted på sit hverdagsarbejde, jo. Det har været en rigtig festlig formiddag herinde på station Middelfart. Garagen har været ryddet for brandbiler, og i stedet for har der været plads til en masse brandfolk, og hvor nogle af dem altså har fået uddelt de her tegn for hæder og anciennitet.